Okay, og så nu er jeg joinet som kommentator 1 på bane 4 her fra min computer af. Og det virker. Prøver lige at join fra en mobil af her også. Hallo, hallo? Hallo, hallo? Hvad så? Hvad så, Rasmus? Hvad siger du til det hele? Har du det godt i dag? Har du fået det til at virke? Er du oppe at køre? Ærgerligt, at der ikke kommer flere til jeres vinsmagning, men så må vi bare købe det rødvin. Og så må vi jo bare drikke det. Og så er der bare ikke noget at gøre ved de bøvbusse. Hvad siger du så? Kan du høre, hvad jeg siger? Kan jeg få noget respons? Okay, ja, det lyder meget godt. Nu kommer jeg lige, jeg har lige føler mutet bare, mig jeg selv sidder og her. Nu snakker prøver jeg lige til at se mig her, selv. når jeg kommer på igen. Og så. Men jeg ved Ja, jeg kan ærligt sagtens høre, hvad talt du siger. Hvad skal jeg sige? Hvad skal jeg sige? Hvad skal jeg sige? Okay, tak. Skat, det virker. Okay. Må jeg gå ud af det der? Er det den røde?